Hej sammen. I dag er det den 13. december. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør sådan her. 13. december. Jeg har været på arbejde, så jeg er træt. Så har jeg været med en bus fyldt med julepynt. Det kan I se lige her. Ellers så kunne jeg se den på min Facebook-side, hvis I er med derinde. Det kan I selvfølgelig gøre noget godt. Det ligger nede i beskrivelsen. Og på vej hjem, der fangede jeg en Pikachu med nissehue, og den kan I så også lige se lige her, som også er på min Facebook, hvis man vil følge den. Ellers så er der ikke sket så meget, faktisk. Så det er det. Men skal vi ikke åbne låge nummer 13 og se, hvad der gemmer sig bag den? Nå, låge nummer 13, den er lige her. Hvis jeg kan åbne den. En tyv. Okay. Jamen, hvorfor ikke en tyv? Det er selvfølgelig den helt store sæson for tyveri her i julen. Ikke lige noget, jeg synes er super fedt. Men man kan selvfølgelig ikke rigtig slippe udenom, desværre, jo, hvis folk gad opføre sig ordentligt. Det ville så gengæld være rart. Så ville der være mange andre, mange ting, der ville være anderledes. Han er lidt sjov, ham her. Jeg tror, han er 20. Og han har ikke koben, så selvfølgelig er han 20. Eller også er han ham fra Half-Life, det ved jeg ikke. Men han er simpelthen her, den sure 20. Jeg håber lidt, der kommer en politimand også, fordi... altså passer det ikke rigtig ind. Jeg kan selvfølgelig kigge uden på kassen, men det har jeg faktisk ikke gjort, og jeg har ikke tænkt mig at gøre det, for jeg kan ikke rigtig huske, hvad der er med. Så, men det er super. Der er tyven her, og det der er til overs, det er et koben og en ekstra hat. Jeg har ingen idé om, hvordan vi skal bygge noget med det. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I ser med. Hvis I kunne lide det, må I gerne stikke videoen et like, og ellers så må I gerne subscribe til min kanal, hvis I ikke har gjort det endnu, hvis I vil se mere af det her eller noget andet. Og ellers så ses vi bare igen i morgen.